Rigtig mange mennesker i Danmark benytter deres cykel hver dag. Desværre ser vi også en stigende tendens til, at cykler i Danmark bliver stjålet. Hey Smart, hvad laver du? Oh shit, jeg er bustet! Takket være SmartLock kunne jeg sikre min cykel. Tak SmartLock. SmartLock er en låsemekanisme, der styres via en app. Som I har set, sender SmartLock en alarm, hvis din cykel bliver stjålet. Udover topsætning af din cykel, tilbyder SmartLock dig et træningsprogram, hvor du kan være med i forskellige cykeldata. For eksempel cykelruter, personlige rekorder, distance, forbrændte kalorier og meget mere. Uanset om du har en sparkecykel, væltepeter eller Lance, sikrer SmartLock din cykel.